Du lytter til Amatør. En podcast om at gøre det selv, gøre det rigtige og ikke mindst blive voksen. Vi tager dig igennem vores erfaringer med boligkøb, banker, byggeprojekter og alle de følelser, der følger med. Vi giver dig vores tips og tricks og deler historier om bump på vejen og alle de fantastiske succesoplevelser. Hvad der er rigtigt og forkert, ved vi ikke, men her er vores erfaringer. Hej Søren. Hej Rune. Jamen velkommen til. Ja, tak i lige måde. Godt at se dig. Ja, og i rigtig lige måde, og velkommen til de kære lyttere, der lytter med, forhåbentlig. Det gør de. Selvfølgelig gør de det. Vi skal jo i gang med andet afsnit i vores podcast-serie, som handler om at blive voksen, eller i hvert fald de ting, man gør. Sidste gang handlede det jo meget om drømme, og ligesom, hvad drømmer man egentlig om sammen? Typisk er det jo netop det her hus her, som vi kommer meget ind på. Hvad skal man finde frem til at kompromise og det ene eller andet? Ja. Når man så har fundet frem til et eller andet, eller i hvert fald prøver på det, så skal man jo i banken for eksempel, eller et eller andet. Så det er faktisk det afsnittet, det handler om i dag. Det er banker, mailer, advokater. Ja, hvordan er det at få nøglerne til ens nye bolig? Det er også lidt specielt nemlig. Ja, og det bliver ikke et program, hvor man får den rigtige opskrift på det rigtige lån, eller på den rigtige måde at gøre tingene på. Vi fortæller anekdoter og nogle erfaringer, vi har gjort os. Ja. Så må man skulle lige selv som sidste gang konkludere lidt ud fra det. Ja, det er ikke særlig teknisk. Og vi skal også lige for en god ordens skyld sige, at vi nævner ingen virksomheder, vi nævner ingen navne. Nope. Og det er jo bare fordi, det er der jo ingen grund til. Det er ren GDPR-mæssigt. Jeg ved ikke engang, hvorfor. Det er bare god stil. Har man det? Har man sådan noget GDPR med virksomheder? Det ved jeg ikke. Må man nævne? Nej, det kan godt være. Tænk, hvis man kan blive hængt ud lige pludselig af Danske Bank, fordi man sagde noget, man ikke måtte. Nu har du sagt det. Ja, men jeg har jo ikke sagt noget, jeg ikke måtte sige. Nej, pjat med det. Men Søren, i hvert fald, noget jeg for at komme ind på det, så faktisk først efter jeg købte hus, har jeg tænkt på, noget du har sådan sagt til mig, at der er jo også andre måder, ligesom at gå til det der med at låne penge og finansiere sit hus, og hvilken rækkefølge man sådan skal gøre det. Kan du ikke lige prøve at forklare lidt om det? Jo, altså, jamen det er rigtigt nok. Fordi man kan sige, I har jo gjort det på den måde med at købe et hus og gå i banken. Altså finde huset først, og så gå i banken. Hvor vi lavede sådan en låneberegner på nettet, ikke? Det er jo en måde at gøre det på. At se, hvor mange penge har man, hvor meget kan man låne. Man kan også bare ringe til en ejendomsmægler og sige, vi er på udkig efter sådan et hus. Inden man går i banken, det må man jo godt. Der er jo ikke nogen opskrift på det. Ja, som vi snakker om sidst, sådan et skuffesalt, eller sådan, man kan lige blive lagt i skuffen, ikke? Ja. Altså jeg vil da sige det sådan, det er nok meget klogt at vide nogenlunde, hvor mange penge man kan købe for, inden man begynder at kigge. Men nogle gange kan det jo være en god idé bare at kigge først. Vi kigger bare. Vi er ude og ose lidt, og gå til åben hus og sådan noget. Det koster jo ingenting. Altså, men det har jeg faktisk aldrig været helt sådan vild med. Nej. Det samme med at tage ud og prøve biler. Nej. Vi vil gerne lige prøve den der Porsche Panamera, du har derovre. Men det gør man jo heller ikke. Du ved, det der med bare at spille. Skal man egentlig have sådan en facade på at spille skuespil for at se huset? Nej, overhovedet ikke. Maileren spørger ikke, må lige se 2 millioner? Ja, præcis. Nej, slet ikke. Nej, okay. I skal lige vise en kvittering på jeres saldo, inden I gør. Det gør de altså ikke. Nej, men hvad siger du, der er nogle forskellige? Ja, der er forskellige måder at gøre det på. Låneberegner på de forskellige bankers hjemmeside, den er skide god. Specielt hvis man ved, hvad man har af likvider selv, så er det jo rigtig godt. Altså, jeg fandt jo en mand, som havde lidt penge, kan man sige, så det vidste vi jo, vi havde. Og så tog vi udgangspunkt i det. Og så gik I simpelthen i banken og sagde, hvor meget kan vi låne? Nej, vi gik først ud og fandt et hus, fordi vi sagde, okay, vi kan cirka købe for 3 millioner kroner. Eller hvor meget det nu var. Og så sagde vi, okay, det her hus, det kunne vi godt tænke os. Og så bagefter gik vi i banken og sagde, hej, vi har fundet det her hus. Har vi råd til det? Og så har de jo lavet en beregning. Men du fortalte om den der måde med, at man også kan gå ind og sige i sin bank, vi vil i den nærmeste fremtid godt have noget husværk. Ja. Hvad kan vi have at gøre godt? Lige præcis. Med? Så kan man få lavet sådan noget, der hedder et købsbevis. Og det er simpelthen bare et bevis på, at der står, at du er berettiget til, eller kan have en kreditmaks på et eller andet vis antal beløb. Hvem viser du det til? Til for eksempel banken, hvis du skal lave en købsaftale. Det kan jo godt være, at du står med en lejlighed, der er 6 millioner kroner værd, og du får 4 millioner kroner i hånden, når du har solgt den lejlighed. Men hvis ikke at lejligheden er blevet solgt, så står du reelt set ikke med 4 millioner kroner i hånden. Nej.
Så det er noget med, at man kan gå ind og sige, hvor meget likviditet har jeg, og hvis jeg vil købe den anden villa der, hvad gør jeg så? Hvordan kan jeg forklare nogen, jeg har den her? En ting er, jeg kan vise mit sygesikringsbevis med en adresse på, men det gør mig jo ikke berettiget til at eje lejligheden, eller sådan overfor en eventuel sælger på et tidspunkt. Så der er sådan mange måder at gøre det på, men altså, jeg vil sige det sådan, man skal nok som udgangspunkt, hvis ikke man har lyst til at gå ind i alt det der låneberegner, rentes rente og alt sådan noget, så tag fat i banken, altså som det første. Det vil jeg gøre, hvis ikke man aner, hvad for et hus man er på udkig efter. Også mere for at se, om den bank, man nu har, altså hvor er man henne i verden? Ikke? Altså, hvor er I med mig? Er I med mig? Ja, præcis. Det er sådan lidt. Ja. Fordi det ved man sgu nærmest ikke. Man ved ikke, om man er købt eller solgt. Det kan eddermame med at komme bag på en, lige pludselig, hvad? Ja. Jeg troede, det var min ven. Ja. Altså. Ja. Jamen, det er rigtigt. Jeg vidste det fra starten nærmest, fordi vi havde en kæmpestor bank, der blev internationalt meget hurtigt og skaleret op, og udenlandsdirektør og sådan noget. Der blev hurtigt sådan en afstandstagen fra kunderne. Jeg spurgte dem ikke engang, faktisk. Jeg vidste bare, at jeg skulle ikke være kunden her. Ja. Så det var også meget sådan... Det er sådan, ja. Ja, det giver. Men det er jo også noget med viben i banken, fordi havde det nu været en stor bank, hvor, hvad skal man sige, de var søde og rare, når du mødte dem. Altså, så er det jo ikke sikkert, at du havde tænkt at skulle noget andet, vel? Nej. Altså, så det er jo bare ærgerligt, at de har ikke kommunikation, og de har ikke kundeservice på skemaet, når man uddanner sig til finansøkonom. Nej, ikke altid. I rådgivning. Nej, det har de altså ikke. Nej. Fandme nogen, der er dårlige til det. Altså, de er pissegode til tal, men det er så cirka det. Jeg synes, det er... Nu har jeg alligevel haft nogle bankmøder efterhånden. Det er sgu sjældent, man møder nogen, hvor man sådan tænker, hvor dejligt, du er på samme stadie. Jo, jeg mødte en af vores, jeg tror 4. bankmøde, hvor vi tænkte, den var hjemme. Hun var det var den by, vi ville købe hus i. Ja. Min hjemby. Ja. Hun var med bestyrelsen i min drengens kommende børnehave. Okay. Og det var sådan, hvor rart, mand. Vi er på bølgelængde. Og vi skal spise middag sammen, og det bliver hyggeligt. Ja. Det kan overhovedet ikke lade sig gøre. Nej, så mødte I den. Ja. Men apropos det, 4 bankmøder. Ja, i hvert fald. Ja, sådan noget. Jeg siger bare lige, det første bankmøde, I var til. Hvordan var det? Men det var jo dem der, hvor man faktisk havde sommerfugl i maven, fordi her skulle man ud og... Er det nu, vi starter vores nye liv? Ja. Og man skulle ud og have at vide, hvad kan man med sit liv? Det er sådan en voksen step. Ja. Så vi havde bestilt et bankmøde i sådan en bank 400 kilometer uden for byen, hvor man drejer til højre ned ad en eller anden grusvej, og så ligger der en sportshal med petankbane og alt muligt. Og der ligger en bank, hvor jeg sådan tænkte, det er sikkert mange penge herude. Jeg har i hvert fald hørt faktisk, at de var hjælp iværksættere og sådan noget. Ikke fordi jeg er det, men... Nej, men... Vi kommer ind... Du tænkte, de ville gerne kaste penge efter noget, hvis det gav god mening. Og jeg havde lige fået blevet fastansat. Ja, det er rigtigt. Så jeg havde fået en løn. Ja, det er godt huske, du sagde. Så vi kommer ind og venter spændt og får en tår vand og skal ind i et mødelokale. Og sådan det der med at få... De placerer sådan en fladskærm, hvor der står deres logo, og vores navne står på skærmen. Og der ligger blokker, papir, og hun er bare klar. Og jeg tænker, du har arbejdet på det her oplæg møde i en måned. Altså, jeg havde ikke tænkt over, at det var dagligdag for hende. Vi får en rigtig god snak de første 2 minutter, indtil hun så konkluderer, at hvis jeg ikke får en højere løn, så kan det overhovedet ikke lade sig gøre. Og var sådan, hvad? Altså, jeg fik sgu faktisk en rimelig god løn. Ja, altså, lad mig bare sige det sådan, den er over en nyuddannet politimand. Ja. Altså, så... Og jeg sådan, hvad? Og Sofie var så ikke færdiguddannet der. Nej. Men hun ville slet ikke give den en chance. Hun sagde vitterligt, du er fucked, hvis du ikke får noget mere i løn. Kan du fatte det? Altså, det var det, jeg hørte. Så vi kørte bare hjem i vores Renault Megane. Den var fin. Den er fin. Og gik hjem og satte os ned og tænkte, hvad er så det næste? Ja. Og så fortsatte det jo med bankmøder. Det er altså både hende der bestyrelsesdamen og en eller anden hurtigknipper og bilsælger, der kunne det hele sådan, vi finder ud af det på mandag. Og så ringer han og siger, det kan overhovedet ikke lade sig gøre. De gode kan jeg overhovedet ikke. Og jeg bare tænkte, altså du har først faktisk spurgt mig om sådan, gav I slet ikke op? Ja, jeg tænker, det må da have været mega hårdt. Ja, men det er jo ikke bare en hammer, du får i hovedet hver gang. Det er jo en mukkert af den anden verden. Ja, men det ved jeg ikke.
Og det tror jeg egentlig også, jeg var ved at gøre, fordi vi var jo ikke ligesom jer. Nej. Med, at vi havde penge. Vi havde ikke en skid. Nej. Så har du jo giftet dig ind i rigdom. Ja. Jamen altså. Ja, altså det kan jeg jo ikke gøre, for det vidste jeg jo ikke, da jeg mødte ham. Altså, det var der først bagefter. Nå. Altså. Så alle dine bankoplevelser har været fede? Bare været wow. Ej, det vil jeg ikke sige. Fordi indtil jeg mødte Troels, der havde jeg lort. Jamen, der skulle du heller ikke købe hus. Nej, men der havde jeg et super anstrengt forhold til alle de banker, jeg har været i. Altså. Men det har jeg også, for jeg aldrig kunne finde ud af økonomi. Nej, altså det har bare været sådan noget underligt noget med en bankrådgiver. Altså det har jeg slet ikke forstået. Jeg har slet ikke forstået. Nej. Altså, hvad filen skulle de blande sig i det? Ej, det passer ikke. Men jo, altså det er da klart, jeg synes, altså bankforretninger generelt er blevet mere spændende, men jeg har også begyndt at forstå, at en bank er en forretning. Jo. Altså, førhen der troede jeg jo, altså førhen der troede jeg jo ligesom dig, med sådan, altså det er derfor, jeg synes, jeg tænker, det måtte have været hårdt, fordi hvis jeg havde fået altså bare et enkelt afslag, så havde jeg været sådan, okay. Jamen, jeg får jo ikke mere løn. Det kan jo ikke lade sig gøre. Nej. Altså, så jeg kan lige så godt bare... Jeg havde det faktisk sådan, jeg tænkte, nu er du fandme åndssvag at høre på. Ja, men det er godt, du har det fighter gain. Det kan jeg godt mangle, lige det der. Fighter gain. Jamen, det er et fighter gain. Det er det. Jamen, det er sgu kæmpe. Sælger søs med fighter gain. Ja. Er proaktivt tænkende. Nej. Nej, altså, jeg tænker, at det må have været hårdt. Altså jeg ville have syntes, det havde været hårdt. Det var træls. Ja. Altså, det var ikke så hårdt. Det var bare, hold nu op, altså. Ja, men det er bare træls, at man, som du selv siger, træls, at man skal være afhængig, og det er man jo af en bank, men man er afhængig af, at ens drømme kan gå i opfyldelse. Men man har da sådan, I tjener 300.000 på mig. Ja, præcis. I de næste 30 år, lige på at låne de der latterlige penge. Ja. Nej. Altså, men når man så møder, nu gik vi faktisk i en anden kæmpe bank. Vi havde lige det snolleribanker der til at starte med de små sparekasser. Ja. Jeg giver dem ikke en skid. Folk har, altså, men det er igen sådan, det er svært at sige. Der er jo mange, der har forskellige succesoplevelser med banker. Vi endte med en stor bank, hvor vi bare mødte en dame, der gennemgik tingene. Jeg havde forventet et nej, og efter 5 minutter, eller 5 kvarter, eller hvor lang tid, så spurgte jeg, om det kunne lade sig gøre, og så siger hun jo bare sådan helt, nå, ja, vi skal bare lige finde ud af, hvordan. Altså, hvad? Ja. Hvad snakker du om? Nej. Så nu er det nu? Ja. Det er nu? Ja, det... Men den har du jo ikke haft, fordi du giftede dig igen ind i rigdom. Det er jo, der har du ikke haft det der, jeg ligger om natten og skulle tænke. Nej, men jeg har sgu da også kunne tjene pengene til at kunne få det der til at hænge sammen. Troelses løn alene kunne da ikke bære det, man kan sige. Nej, det var også bare for sjov. Jeg ved det godt. Men altså man kan sige, det er faktisk meget sjovt det der med penge, fordi hvis man har mange penge, så kan man selvfølgelig købe mere, det giver god mening. Men selvom at man måske stod med, lad os bare sige 4 millioner kroner i hånden, og du har forelsket dig et hus til 8 millioner, så er det altså ikke sikkert, at du kan få lov til at låne 4 millioner kroner, selvom du har til 50% af udbetalingen. Nej. For det kommer an på, hvad du tjener. Altså, fordi hvis du bare er rengøringsassistent, eller bare, det er også okay, hvad er det? Men hvis man er rengøringsassistent på en løn til 22.500 om måneden, så kan du altså ikke låne 4 millioner på det. Nej, fordi alle kunne jo have tjent noget på et boligsalg, ikke? Ja, jamen det er jo det. Det er jo det. Så på den måde er det jo ikke, altså, selvfølgelig kan du så købe et hus til 4 millioner kontant. Ja, tillykke med det, eller sådan. Men, det gad jeg godt. Jo, men hvad? Ja, det er jo også lige meget. Det var bare mere det der, at bare fordi man måske havde en masse penge i verden, og så var på kontanthjælp, det hang nok ikke sammen. Nej. Jeg er heller ikke sikker på, at man så må få kontanthjælp egentlig, hvis man havde 4 millioner. Jeg er på kontanthjælp. Ja, og jeg har 60 milliarder stående over. Ja, det er godt bare i orden igen. Nej. Fællesøkonomi. Har du fællesøkonomi? Har I fællesøkonomi? Ja, har I? Både og. Jeg ved ikke rigtigt. Jeg tror ikke rigtigt, jeg forstår konceptet. For mig er fællesøkonomi. Ja, med alt, hvad det indebærer. Alt. Ikke det der halve der. Det vil sige, penge ind, penge ud. Nej, pengene går ind et sted af en trakt. Ja. Bliver fordelt ud på nogle konti. Ja. Hader det fucking over. Ja, konti. Det er lige meget. Der er flere af dem. Så det... Ja, men det er ligesom at sige fora. Det synes jeg også. Jeg var inde på nogle forskellige fora. Jamen, det er jo det hedder. Ja, det er bare irriterende. Du også have i. Ja.
Så bliver pengene fordelt ud på de her konti. Ja. Og så kan man begge to se de konti. Ja. Det er det samme, man har. Man er begge to ejere af de enkelte konti. Ja. Og så ved du, hvad du har at gøre godt med. Det vil sige også, som det er der, og det er der jokeren er tit, forbrugskontoen. Mm-hmm. Hvor kan man købe, kan jeg nu købe porno og cigaretter for mig selv, uden konen opdager det? Ja. Nej, det kan du ikke nu, hvis du har fælles økonomi. I min verden, der er det jo, I har en anden model. Ja, altså det er fordi, jeg synes, det bliver sådan lidt for kollektivt på en eller anden måde. Altså, hvad med madkort? Det er ikke kollektivt. Det er fint nok. Madkortet, det er jo fælles. Altså hos os, der har vi hver vores lønkonto, så har vi en mad/fælles konto, og så har vi en budgetkonto. Hvorfor hver jeres lønkonto? Hvorfor ikke? Så har vi hver vores dankort til hver vores familie, for eksempel. Altså forstået på den måde, at når vi køber gaver til Troels' familie, så er det Troels, der har udgiften til det. Og når jeg køber gave til min familie, så er det mig, der har udgiften på det. Sådan gør vi det. Fordi men hvorfor to lønkonto, og så to forbrugs? Vi har ikke to forbrugs, vi har én forbrugskonto. Vi har to lønkonto, vi har én lønkonto hver, og en fælles forbrugskonto, og en fælles budgetkonto. Ja. Så vi overfører hver især et fast beløb til budgetkontoen hver måned, og et fast beløb til fælleskontoen hver måned. Ja, okay. Giver det mening? Ja. Og så har vi et Mastercard, eller der er bare som er fælles også. Der er bare mange, der ikke vil have... Men vi har hver vores kort til kontoen. Og det er der, den ligger. Ja. Der har vi har ikke et dankort, vi har også hver vores dankort. Ja. Eller Visa-kort, men på samme konto. Ja. Så du ved, når man skal købe julegaver og sådan noget, så skal man lige sige, du må ikke lige kigge på netbank. Nej, men det er også irriterende, ikke? Men det er fedt, Søren, fordi man ved, hvor meget man har at gøre med. Vi har også en lønkonto. Vi har jo en nemkonto hver. Altså ikke hver, vi har en fælles nemkonto i princippet. Ja. Og det vil sige... Det bliver meget svært at blive skilt. Ja. Hvem skal have pengene? Ja. Men det hele ryger ind jo. Børnebidrag og, hvad hedder det ikke? Børnepenge hedder det, fordi jeg ikke spiller. Nej, det er ikke, når vi er sammen. Så skal jeg betale hende. Så skal du, nej, sådan handler det ikke. Jeg overfører hver måned 3800 til Sofie. Ja. Per barn. Alt, man får ind, kommer ind den vej. Og så på en forbrugskonto. Jeg skulle vende mig til det i starten, men det er så meget ret. Det er bare for at sige, at det er for eksempel en af de ting, jeg forbinder med, og når man nu skal til at købe et hus, at så kan man sgu lige så godt også gøre det. Du kan ikke have og det skal vi også snakke med ham om, når han kommer ind i studiet, nogle senere afsnit, en af vores venner. Jamen, de kører den der, som jeg kalder teenage-økonomi, hvor man altså har fuldstændig opdelt økonomi, men vi overfører til fællesudgifterne. Men betaler du? Hvad gør vi? Fordi jeg betaler gulvtæppet i går. Ja, så må jeg lige finde ud af, om jeg skal betale tv-standarden i vores nye stue. Sådan noget kan jeg ikke arbejde med. Det er jo heller ikke sådan, vi gør. Det ved jeg godt. Nej, men det er bare for at sige, det er videreudvikling af sindssyge. Jo. Altså, og bare lige når man køber hurtigt, hus. Jamen helt sikkert, men bare lige for at lige sige, i forhold til ham, vi snakker om nu, altså, han det kan vi godt sige, for det ved han godt. Han er jo også lidt ekstrem med sådan noget, ikke? Altså... No. Men altså, jeg mener, han er jo også sådan lidt, det er mine ting, ikke? Jeg glæder mig til, at han kommer ind, og han kan forsvare sig selv, og vi glæder os faktisk til at have ham på besøg. Ja, det gør vi glæder os utroligt meget til det. Det var slet ikke det, men det er jo mere hjemme hos os, hvis jeg dikterer til Troels, at nu vil jeg gerne have den standardlamp, eller whatever, så køber jeg jo for vores fælles penge den skide standardlamp. Og det samme gør han jo også. Til gengæld så har jeg det sådan, hvilket jeg godt kan forstå, han også har det sådan. Jeg gider ikke betale til alle hans skide computerspil. Og han gider ikke betale til, at jeg har købt en mixer i dag, for eksempel. Eller sådan noget i den retning. Nå, men giver det ikke god mening? Jo, og jeg kan sagtens følge det. Fordi så er det sådan lidt sådan, hvis jeg havde fælles økonomi, så skulle jeg sådan sige, okay, Troels, jeg har brugt 2.500 på noget i dag. Nå, så må jeg jo heller lige finde, når jeg skal bruge 2.500 på. Altså... Jeg har fordelen, at jeg får 1,5 gange Sofies løn. Ja, det gør jeg så ikke. Og det er det gode ved, at jeg ligesom lige... men hun er også meget efter mig. Hvad så, hvis hun gerne vil have et par nye bukser, så skal hun spørge dig om lov. Må jeg gerne lige tage 500 kroner fra, fordi jeg mangler et par bukser? Hun kom hjem den anden dag, og lige tømte en GLS pakkeshop for alt tøj online. Og der sagde jeg ikke noget. Der var sådan, jeg spørger lige, hvad ligger sådan noget i? Du ved... det var på så siger de, at det var på tilbud. Det er det første sætning, man møder. Ja. Den var på tilbud. Jamen, fra 20.000 eller til 16.000. 600.
Nej, og så er jeg bare fordi ved du hvad? Jeg har et kæmpe købsmonster også selv. Ja, men det er også derfor, jeg ikke forstår, hvorfor du så skulle holde øje med hende. Nej, men det er også bare lige. Ja, jeg forstår godt. Det er jo ikke de... Okay, jeg siger bare noget. Ja. Det er mig, der skraber pengene hjem. På alle lederkanter. Men det vil jeg gerne. Ja. Det jeg mener med, nu skal vi ikke sylte det mere. Nej, det siger jeg heller ikke, og det er ikke, fordi jeg er rig. Men... Nej, men jeg siger bare, hvis det er, I har valgt at have fælles økonomi, med alt, hvad det indebærer, en nem konto, vi fælles, smid alle penge ind i den der pulje, så har du også med det samme givet alle de der penge væk. Det har du jo. Det er velgørenhed. Nej, men du har da givet dem. Altså, du kan da ikke sige... Nej, det gør jeg heller ikke. Nej, det gør jeg heller ikke. Nå, det er godt. Jeg kunne aldrig finde på at bruge det mod hende. Eller sige, eller tænke sådan. Nej. Men det er jo næsten værre at få pengene ind, og så holde øje med, hvor mange penge hun bruger. Fordi det kan du. Ja. End at man havde hver sin konto, så kan du ikke holde øje med det. Altså, men jeg bruger det på ingen måde, altså overhovedet ikke. Nej. Det kunne jeg aldrig finde på. Nej. Det er det, jeg er gået med til. Det er derfor, jeg synes, det er en god idé. Ja. Vi bidrager til noget fælles, og børn og alt muligt, det skal løbe rundt, og vi alle sammen putter noget ned i en tank, og så bruger vi dem. Ja. Men måske er der også noget andet, når man har børn, kommer lige til at tænke på. Det havde jeg ikke lige spekuleret til kun på. Fordi der er jo nogle ting, der er fælles med det. Altså, jeg tænker... Så skal der købes en ny flyverdragt, så skal der købes nye sko, altså sådan nogle ting, ikke? Altså, men jeg har bare hørt om nogen sådan, altså hvor kvinden nu har jeg altså brugt alle mine penge på børnetøj. Du synes ikke, det er vigtigt, at de skal have tøj? Har man vel også set i Luksusfælden, ikke? Jo. Altså, tænker man. Nej, det skal vi slet ikke ind på. Jeg har set 21 sæsoner af Luksusfælden. Ja, det er jeg også. Er der ikke 25? Så har jeg set 25. Ja, det har jeg også. Ja, det er forfærdeligt. Men det fede ved at se Luksusfælden, der, så skal man sidde og rigtig sådan, køre sine hænder sammen og tænke, gud, man er sgu ikke så dum alligevel. Nej. Nå, ikke et ondt ord om folk fra Luksusfælden. Jeg har jo et godt tip. Ja. Det er bare lige med at få den med, fordi hvis man render rundt ikke har så mange penge, og lige har fået en uddannelse, som nu her med Sofies tilfælde, vi sad i den her bank, og rent faktisk, hun var under uddannelse, og sådan, det kan overhovedet ikke lade sig gøre, det andet. Der er bare lige en regel, som er sådan, at man skal jo have 5% af udbetalingen. Altså en regel eller en lov? Lov, kan man sige. Ja. Lov, altså, det er en regel i bankverdenen, lad mig sige det sådan. Jeg ved sgu ikke, om det er en lov. Den er der i hvert fald. Man skal jo have 5% af udbetaling på et hus, skal du have som opsparing. Ja. Og der tænker man jo, og det gjorde vi også, det havde vi ikke, det fik vi så skaffet, skal man sige, så vi har ikke brugt den her regel. Men der er mange, der ikke har sådan, de har studeret 4 år, vi har ikke 75-100.000. Nej. 5%. Hvordan skal vi nogensinde få gjort det? Ja. Reglen er, at du 2 år efter endt uddannelse kan låne de 5% i banken. Inden for de 2 år? Inden for de 2 år, når du er nyuddannet. Det skal de gå med til. Nå, fedt. Og hvis de ikke vil det, så er det fordi banken har deres egen latterlige politik. Men i princippet så er det ikke sådan. Du ved, altså 5%-reglen, det er en lov. Det er en regel. Nå. Umiddelbart. Nå ja, altså at man skal have 5% i udbetaling, ja. Eller opsparet. Ja, okay. Men det her, det er simpelthen noget, man skal kunne, for ligesom at hjælpe folk på vej. Og det er det, jeg har brokket mig over hele tiden, indtil hende, bankdamen i vores bank, sagde det, ikke? Ja. Hvor vi så valgte at få pengene et andet sted fra, og sådan noget, men det er bare, det synes jeg er et godt tip, vil jeg sige. Det lyder totalt rockagtigt. Vi fik så pengene et andet sted fra, men... Beskaffer der lort. Det ser jo ikke til nogen. Nå. Ja, jeg har et par pletter på straf. Men det er et godt tip, og det er meget godt lige at få med, fordi det kan da godt være, at der er nogen, der sidder og tænker, hvordan filen skal vi få sparet de 5% op? Altså. Er I gode til at spare? Nej, det er vi ikke, men det er fordi, at vi betaler så sindssygt meget af på vores lån. Så på den måde sparer vi rigtig meget op. Har du været god til at spare op? Er du spare-op-typen? Nej. Nej, det er jeg fandme heller ikke. Nej, det er jeg ikke. Gud, hvor er vi de forkerte at spørge. Men det er min mand. Ja, og det irriterer mig. Ja, det er rigtig træls. Altså, det er utroligt, at han kan have mere på kontoen hver måned, end hvad han nogensinde hele sit liv har fået udbetalt. Jeg forstår det simpelthen ikke. Okay, det var et dårligt eksempel. Nå, men der er tit, du er kommet til mig og sagt sådan... Altså... Så Troels, så havde han lige... Han havde lige 50.000 stående. Ja. Hvorfra? Ja, det ved jeg heller ikke. Altså, men jeg tror da fanden, jeg ikke har noget på min konto nogle gange, fordi...
Jeg køber jo det hele. Men det er jo lige meget. Altså, det er lige meget. Så får vi jo penge et andet sted fra. Altså, sådan er det jo. Det er også lidt rockagtigt. Ja, det er også kriminelle. Men, okay, vi skal lige sige, at vi er ikke kriminelle. Nej, det er vi. Det var ikke sådan ment. Det er noget... Altså, fordi vi har nogle penge stående, altså, som vi kan bruge af. Så det er jo bare penge, som vi selvfølgelig har sparet op. Men det er ikke så meget det. Det er jo mere det der med, at vi kunne sagtens lave en opsparing, og så betale mindre af på vores lån. Det kunne vi sagtens gøre. Men det giver ingenting i virkeligheden. Altså. Fordi de penge, der vil stå der fysisk på en konto, dem vil vi jo bare bruge. Ja, hvor er du fornuftig, mand. Ja, men du gør jo det samme. Med hvad? Ja, du betaler det også her meget af på dit hus. Jo. Og dermed får du en friværdi, og dermed laver du en opsparing. Nå, men jeg er elendig til opsparing, altså. Ja. Men jeg vil sige, efter det der fælles økonomi, og hvor man i øvrigt er det, hvor er det fedt at få overblik over sin budgetkonto og afsat ting. Det der med for første gang ikke at røre penge. Ja. Godt, der står 13.000 på den konto der. Ja, dem må jeg ikke røre, for de skal bruges om 2 måneder. Præcis. Og kæft, det er svært. Ja. Eller det synes jeg faktisk ikke engang i starten, men nu er det bare sådan der. Ja. Jeg forstår godt, hvad du mener. Men jeg synes faktisk, det er ret fedt, det der. Og så skal man jo lige huske, at det kan være lidt svært, hvis man lige har købt hus, og man tænker, godt, vi skal betale forsikringer, og det gør man jo enten. For det er billigst at betale det hele på én gang. Det er det billigste. Men man kan godt få det lagt ud på månedlige betalinger. Så er der mange steder, hvor de tager 2 eller 3% af beløbet oveni som et form for gebyr. Ikke? Og der kan man jo altså gøre det, hvis man siger, jamen det første år, der vil vi gerne have det lagt ud på per måned. Og så kunne man så efterhånden begynde at putte det, altså hvis man regner det ud på år, hvis man siger, man har en forsikring, der koster 12.000, så kan du smide 1.000 kroner ind om måneden, og når du så skal betale den forsikring, for eksempel 1. januar, så står de 12.000 der lige præcis til den forsikring. Så er det ikke så hårdt. Men det er klart, at din budgetkonto, den står så bare og stiger og bliver mere og mere værd, så hvis man ikke kan modstå fristelsen, altså, der kommer flere og flere penge ind, så skal man jo passe på med det, ikke? Apropos forsikringer, jeg får det betalt månedligt. Jamen, det er genialt. Vi også med nogen. Kæmpe voksen tip. Ja, hvis ikke man... altså, jeg nægtede at betale 2-3% i rente, så jeg betaler ingen renter på det. Jeg betaler det koster, fordelt på 12 måneder. Nå, men det gør vi også. Ja. Der er ingen forskel. Nej, men det er der mange forsikringsselskaber, der siger. Men altså, okay, vi betaler også over 70.000 om året forsikring, ikke? Men Søren, noget andet. Du er jo den eneste, der har haft noget med en ejendomsmægler at gøre i det her foretagende. Altså, ja, både, altså dig og mig? Eller ren salgs- og købsmæssigt. Jeg tænker ikke, at den eneste i Danmark, vel? Du tænker bare os to. Ja, okay, godt. Jamen, det er rigtigt. Ja, jeg har både købt og solgt af og med en ejendomsmægler. Jamen, det er rigtigt. Altså, hvad bruger man den til? Ja, altså i købsøje med, altså hvis man er køber og vil købe et hus, så bruger man jo ikke en ejendomsmægler andet end som formidler på en eller anden måde. Altså, fordi en ejendomsmægler vil altid være sælgersmand. Det er jo sælger, der betaler ejendomsmæglerens salær. Så hvis du som køber synes, at en ejendomsmægler er helt vildt flink og sød og alt det der, så tror jeg, uden at jeg ved det, men det er bare et salgstrik. Nå. Altså, fordi hvis ejendomsmægleren er sød og rar og behjælpelig med alt muligt, så er det jo for at få boligen solgt. Jeg har jo aldrig været ude at se et hus. Er de bare sådan... De er i hvert fald sådan nogen, der prøver at åbne op for muligheder. Prøv at se væggen, der bliver pillet ned her, så kan du pille helt taget af og sætte et nyt glasbur på, eller du ved, når de kommer med alle mulige idéer. Det er jo ikke alle, der gør det, vel? Der er jo nogen, der er mere entusiastiske end andre, men sådan er det jo i alle mulige fag. Men det er også, som vi snakker om sidst, der er jo nogen, der ikke kan se muligheder. Ja, præcis. Og så er det jo ejendomsmæglerens fornemmeste opgave at hjælpe dem, og så sige, prøv at forestille dig, at den der dør var viden, det kan jeg ikke, den er jo brun. Ja, men prøv at forestille dig det. Det kan den, ja, men okay. Kan du se det for dig? Altså, du ved et eller andet. Tag et billede af den, og så prøv i paint at male den hvid, bare for at se. Ja. Nej, men du ved, hvad jeg mener, ikke? Det er jo ejendomsmæglerens opgave. Sådan rent juridisk, altså, hvad fikser de noget for dig sådan i købet? Altså, de har jo den her sådan, sagsbehandler, typisk, der sidder og ordner alle de her ting med tinglysning, og sørger for at få sendt de rigtige dokumenter til en advokat, som man jo måske også kunne få med i det her. Det er ligesom dem, der sidder og handler det hele, men det som
ejendomsmælerens, hvad skal man sige, force, det er, hvis man er estate, eller nybolig, eller danbolig, eller home, eller hvad ved jeg, så har de jo et gigantisk netværk, et kæmpe marketingsnetværk, som er sindssygt svært at finde. Altså andre steder, hvor man kan sige, sådan en bolig af selvsalg, hvis man selv sælger, der er bare ikke lige så meget markedsføring, så det kommer ikke lige så meget ud på de sociale medier, og hvad ved jeg. Og det er altså det, der batter. Det er det bare. Man kan sagtens vælge... Men det er jo sådan rent salgsmæssigt. Ja, det er rent salgsmæssigt. Helt sikkert, men det var fordi, du spurgte, hvad en ejendomsmægler egentlig gør. Jo. Han er sælger, og så har han kæmpe marketing. Ja. Altså, det. Og så er man jo MDE, så det vil sige, man lærer at vurdere huse som ejendomsmægler. Vi skal ikke snakke om ejendomsmægler på den måde. Det kan være relevant for nogen, hvis de sidder i en københavnerlejlighed, som snakker om sidst, skal af med den. Altså, lige nøjagtigt. Hvad kan man... Og der er det altså en god idé, vil jeg lige sige, at få i hvert fald 2-3 ejendomsmæglere forbi, og komme med for det første en pris, og lige mærke, hvordan er de egentlig at snakke med, fordi de skal jo ligesom... Ja, de skal jo... De repræsenterer... Ja, de repræsenterer lige præcis din bolig og dig. Altså, det skal være fuldstændig i din interesse for købet eller salget af den her bolig. Altså. Tjener de ikke kassen? Altså, min svigermor, ikke? Ja. Det gamle lokum, vi har købt, vurderet til 1,1 eller andet. Ja. Var der en lokal ejendomsmægler, der ringer, der skulle have 120.000 for at sælge? Jamen, det er også helt absurd, altså. Jamen, jeg har godt hørt om det. Det er jo altså, de tager fat i ringe, fordi min mor, hun bor også i det område. Ja. Eller lidt længere på den anden side, det er lige meget. Men hun skulle også have en, og det var også 110.000. Ja, og det er jo endnu mere skuragtigt end vores hus. Altså, det er fuldstændig vanvittigt. Altså, det er fuldstændig ude af proportioner, at man skal have så mange penge for at sælge sådan noget. Ja, altså, det kan jeg heller ikke se. Nej, det er fuldstændig åndssvagt. Jeg ved ikke engang, hvor meget de tjener, altså sådan en ejendomsmægler, men alligevel så synes jeg, at sådan en ejendomsmæglerjob er mega spændende, så det kunne godt være, at jeg en dag skulle omskole mig til det. Ja, du har faktisk snakket om det. Du vil faktisk være god til at tage røven på folk. Det er altså ikke deres opgave. Nej. Men ja, jeg ved, hvad du mener. Jeg har jo haft brug for da vi skulle, fordi det var et familiekøb, vi købte, vi gjorde det, så havde jeg jo brug for en advokat, der fik alt papiret for mig. Ja. Papirarbejdet. Ja. Og det kan man sige, det var fint nok, det kostede 12.500, og så ordnede hun alt med bank og alle skøde og tinglysning og alt sådan noget, og ejerskifteforsikring, og så, jeg ved ikke engang, om man kan gøre det uden en advokat, altså, men det var fedt. Det skete, alt det der, og så gik det hjem, og jeg har jo ikke brugt en advokat til andet. Jeg synes altid, det lyder så fjernt, sådan, der får min advokat på sagen, altså sådan noget. Ja. Men I havde jo faktisk en oplevelse med, altså, hvor det var sindssygt godt med en advokat. Ja, for filen, altså. Det var, fordi vi købte et hus, ikke, som vi ikke ville have alligevel. Så havde vi lavet, det gør man typisk i en købsaftale. Så havde vi nogle forskellige forbehold. Man skriver altid et bankforbehold ind. Og det betyder bare, at banken ligesom ser, at det her køb, man har gang i, det er okay. Man skriver også et advokatforbehold ind, hvis man vel at mærke vælger at bruge en advokat. Og et advokatforbehold er i virkeligheden bare, at man får advokaten til at læse helt alt igennem, og det er først advokaten, der kan sige, det køber I, det er ok, vi godkender. Det er først der, at handlen er endelig. Og i og med, at vi stod i et hus, som var fuldstændig pilrådent fra sokkel til kvist, og vi var overskredet, annulleringsfristen, eller hvad det hedder, alt det der. Og vi var virkelig på skide. Det var vi altså. Jamen, kunne man ikke have kørt en eller anden? Altså, jo, det kunne man nok godt. Men forsikrings... Ja, det ved nemlig. Vi kunne ikke engang få en ejerskifteforsikring på, fordi der var ikke nogen forsikringsselskaber, der ville tegne ejerskifte på det. Så dårligt i stand var det. Det er fuldstændig sindssygt. Altså, det var helt tosset. Og så var det jo eddermame godt i... Det var rigtig godt, vi kom ud af det. Men det var advokatens skyld, så havde vi ikke haft en advokat på det, så skulle vi selv have arbejdet med det, og det havde jo været fuldstændig vanvittigt at skulle sætte sig ind i alle mulige boligjura. Altså, det havde vi jo ikke haft mulighed for, vel? Men vi havde ikke nogen advokat på, da vi købte sommerhus. Nej. Men vi kunne godt, men han skulle have, jeg tror, han skulle have næsten 20.000 for det, så var jeg sådan, det tror jeg, vi klarer selv. Det tør jeg altså godt. Ja. Det var så også 3. gang, vi skulle prøve at købe noget, så der... Hvad så, når du har købt noget? Så det der med nøglerne. Ja. Hvornår får I nøglerne til huset? Hvad er det for nogle nøgler, man får? Vi fik bare min svigermors
nøgler, hun har kopieret op i Bygma. Ja. Og så, værsgo, så smutter jeg. Kører jeg igen? Dengang, ja. Er det en ceremoni? Er der en æresport? Ej, altså en æresport er jo kun sådan noget med bryllupper. Altså, for helvede. Nøgleoverdragelse. Ja, nøgleoverdragelse. Jamen, man kan godt sige, det er lidt ceremonielt. Ceremonielt. Det er lidt ceremonielt. Det er sådan en lille form for ceremoni. Og det er fordi... man mødes typisk kl. 12. Og så går man ind og kigger på vandvarme. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvorfor det er kl. 12. Det er en tirsdag, en onsdag, en torsdag. Midt på dagen, ikke? Altså på overtagelsesdagen, hvad man har aftalt. Det er jo... Ja. Men så står man der, siger, vi skal lige have kigget på elmåleren, og så skriver man af og siger, hov, godt, så det er dags dato, vi overtager fra kl. 12, og der står det på elmåleren, det vil sige... Med de gamle ejere? Ja. Altså, jeg har kun gjort det med de tidligere ejere af tingene, og det behøver man ikke. Altså, man må gerne gøre det bare med ejendomsmægleren. Nogle gange kan det være meget rart. Er det ikke irriterende lidt dannet der? Jo, det er det faktisk. Altså, nu har jeg også oplevet det sådan noget med, at de virkelig har haft svært ved at give det fra sig, ikke? Sådan, fordi de var bare blevet for gamle. Pas du godt på det. Ja, præcis. Her har du nøglerne, min dreng. Pas godt. Bum. Det er jo spruteri herinde. Jeg blev helt befibbet. Ja. No. Så der er selvfølgelig noget der. Og så, da vi købte sommerhus, så var det en total gennemgang. Han havde jo fandme 4 A4-sider tæt skrevet med Times New Roman størrelse 9, ikke? Som vi skulle gå igennem med alt på huset, og huset er 60 kvadratmeter, så tror jeg vist nok lige, at vi kender det hus ud af. Det behøver man ikke. Sælgerne har ikke krav på at være der overhovedet ikke. Det er køberne, der bestemmer det. Nej, der har vi faktisk også vores kammerat der, hvor sådan, han fortalte også, at han har bare lyst til at sige, fuck af. Ja. Ja, så plejer naboen jo gerne lige at kigge over den her vej ind, og kommer ind her, og her ligger flaget til opsætning til flagdag. Det er rigtigt, det kan jeg godt huske. Så bare pisse ud af mit liv. Ja. Vi er flyttet ind her, og vi har intet med nogen af jer at gøre lige nu. Jeg tænker, du vil jo gerne have lugten og smagen og alt muligt ud, væk af den gamle ejer. Ja. Det er mit nu. Ja. Du skal væk. Det vil man gerne. Det vil man virkelig gerne. Ja. Der er en lille ting og et godt tip i forhold til det med ejendomsmægleren. Altså, hvad man kan bruge ejendomsmægleren til også. Og det er jo det her med, at det er jo ham eller hende, man taler med, når man sidder i forhandlingsøje med. Ja. Og der kan man jo... Ligesom i belægning. Fuldstændig. Så sidder de der, og der kan man sige, værterne i belægning, de er ligesom købersmæglere, de hjælper køberne med at ringe til sælgersmæglere, ikke? Det bruger man ikke så meget i Danmark, det bruger man helt vildt i USA. Altså, der har man jo købersmæglere til det hele. Man kan også godt i Danmark, men det gør man ikke så tit. Men når man sidder der i forhandlingen, og man siger, hov, vi kunne godt tænke os at overtage huset om 3 måneder, men vi vil gerne have disposition om 2 måneder. Så har man jo mulighed for allerede efter 2 måneder at flytte ind i huset, begynde at gøre noget, male og alt det der, men du betaler først dine udgifter fra måned 3. Det er sådan, det foregår. Så i princippet... Eller du kan blive boende i din lejlighed og have råd til huslejen stadigvæk, ikke? Ja, er det sådan? Ja, lige præcis. Og så, hvis du nu skulle lave en masse ting på huset, så du ikke kunne bo i det, præcis, så kunne du blive boende i den lille lejlighed. Ja, okay. Lige nøjagtigt. Og man skal også huske, at det er jo også det er jo faktisk også lidt, det kan være lidt en rabat. Altså, fordi da vi købte huset i Helsingør, der var det sådan, jamen vi vil gerne have disposition så hurtigt som muligt, men vi vil først overtage 1. januar, eller hvordan det nu var. Ja. Og så sagde hun, jamen det er fint, ingen problem. Så vi havde skæringsdato 1. januar, og vi overtog 25. november. Så vi boede resten af november, hele december, helt gratis. Og så var det lige det rigtig gode her. Vi havde ikke lejligheden, så vi havde faktisk ingen husleje i en måneds tid overhovedet. Kan man lige få nogle nye, et eller andet? Ja, men det skal man jo bare lige huske, at det er jo også noget kontant noget. Ja. Altså, når man sidder og forhandler om 50.000, og 50.000 forrentet på 30 år, det er jo ingen penge om måneden. Så nogle gange kan man også sidde og forhandle om sådan nogle lidt for dumme småbeløb. Ja. Altså, og man skal give den gas. Altså, man må ikke underbyde, men man skal huske at byde godt. Jeg kan huske, du fortalte om det sommerhus, I så lige har købt næsten, ikke? Ja. Selvom jeg måske ikke ved, om mæleren måtte sige det, men han fortalte, at der var nogle købere, som havde skambudt det og blevet ved. Altså sådan underbudt det fuldstændig sådan, hvor ejerne sådan... Nej, nu stopper I snart, fordi I bliver ved, og I har nærmest overtaget sommerhuset og rykket ind med alle jeres børn og alt muligt, men fordi det skal man vel også passe. Man skal også have en eller anden form for respekt, tænker jeg. Det skal man i særdeleshed, altså, og det er jo også ejendomsmæglerne, der ligesom skal lukke
hvad skal man sige, ejet på den der køber, der skambyder lidt, ikke? Altså, prøv at høre, det er lige meget. I kan slet ikke være med, fordi de er slet ikke interesseret i jer selv for det, altså. Havde du det sådan, at I skulle have noget rabat? Skal man have noget rabat? Eller var det bare det værd? Nogle gange er noget bare noget værd. Ja, det er også lidt sådan, jeg har det. Altså, nu bød vi på det, og det er dumt ikke at byde. Det er simpelthen så dumt ikke at byde. Man skal altid byde. Også selvom det er et nybygget hus, og det er en nybygget grund. Byd. Det er det bedste, man kan gøre. Altså, sige, hvad kunne du godt tænke dig at give for det? Altså, det har vi brugt helt vildt meget tid på at snakke om, Troels og jeg. Hvad vil du gerne reelt set give for det? Og så når man står der i en lejlighed på 50 kvadratmeter og udsigt til et hus på 300 kvadratmeter, så tænker jeg vil give 60 milliarder for det. Jeg er ligeglad, du ved, ikke? Ja. Men sådan, når man lige lod det bundfælde sig, kom ned i maven, sådan tænk, jamen 2.650.000, det lyder, det smager godt. Det er godt, det vil jeg gerne give. Og så var det så det, vi endte med, eller jeg kan ikke huske det, 2,7, tror jeg, vi gav for det. Men det er også svært at vurdere det der med, hvad er det værd? Og som førstegangskøber, der har man jo ikke en fløjtende idé om det. Pisser jeg på nogen? Er det faktisk det her værd? Ja, altså. Det er det. Nu, når du er færdig med jeres, så ved du jo, hvad det er værd. Ja, så er det vurderet til givet 1,3 for det, lånt 800.000 til at bygge om for. Ja. Så bliver huset 2,1 værd, er det vurderet til. Ja. Vi skal kunne klare ombygning for de 800.000, så vi kan nå 2,1. Ja, selvfølgelig. Det kan vi forhåbentlig. Så på den måde, så det er jo sådan lidt en mærkelig en mærkelig proces at gøre det. Men det er jo kun bankvurdering. Helt klart, og lige præcis, fordi jeg kunne da godt håbe på, at så er salgsprisen rent faktisk 2,5, lad os nu sige det. Fordi vi bor et rimeligt på, altså man vil her gerne bo i lige præcis yderzonen af byen, eller lige præcis på den anden side af byskiltet, der bor vi. Det kan være, vi er heldige, det kan også være, vi kan. Ja, det er også lige meget. Det er også ligegyldigt. Men ja, det kan jo være, at det... Men det er i hvert fald også noget af det, man bruger ejendomsmægleren rigtig meget til. Det er jo at forhandle med ham, så man ikke sidder med sælger og forhandler. Og noget, jeg så synes, der var ret sjovt, det er, når man, eller ret vildt, det er, når man så har købt et hus. Ja. Først er det sygt at sidde og skrive under på en masse dokumenter, du får tilsendt i din netbank, hvor du bare, det ene dokument efter den anden sidder med din NemID-app og godkender ting. Og har du læst det hele? Jeg har læst rigtig meget af det. Af alle papirerne. Jeg er så teenage-agtig med at læse igennem. Du har ikke læst en skid. Og jeg læste rentesatsen. Ja, okay. Og hvilket lån vi havde. Det er jo ikke afdragsfrit. Nej. Fastforrentet. Obligationslån. 1%. Det er også meget billigt lån. Bare af med pisset, du. Ja, kraftedeme. Betal ned, så vi kan få den bog om 20 år. Yes, er det gerne vil om 20 år? Nej. Det ved du ikke noget om. Nej. Nu er han guitarforstærker. Det får jeg før. Ja. Og det skal jeg heller ikke have. Nej, det er også lige meget. Men det vilde var... Jeg synes, det var vildt, at man så at skrive under, og hvad sker der så? Så vågner du op en dag, skal lige tjekke dit overtræk på netbanken, og så står der 1,3 millioner. Rent faktisk i en oprettet konto, du ikke... Altså, jeg har hørt det før, men det er fordi, jeg har ikke vidst... Jeg troede rent faktisk bare, at det var noget, der blev fikset. Sådan, de der penge ser du aldrig. De ryger ind til sælger, som heller aldrig ser nogen penge, for det er så... skyhøje beløb, at det ser du ikke. Altså, men du ser dem rent faktisk. Du kan ikke gøre noget ved dem. Nej. Så kigger du på dem, og bum, så er de væk. Ja. Så blev der så oprettet en byggekonto efterfølgende på 800.000, hvor der bare står, værsgo at bruge. Ja. Det var også lidt sygt. Til ombygning. Ja, til ombygning. Man må ikke bruge det på pomfritter. Nej, det er lidt ærligt. Men synes du ikke også, det var vildt? Det var helt vildt. Altså, jeg synes, det var rigtig vildt, da vi købte huset i Helsingør, fordi... Ja, eller også, da vi købte campingpladsen. Fordi lige pludselig, så stod de penge, vi havde tjent på lejligheden og på huset, de stod lige pludselig på vores konto som plus. Ja. Og ikke som minus. Der stod lige plus, 1,4 millioner også, ikke? Og det var jo vores penge. Ja, det kunne jo bare snolde. Det var ikke noget, vi havde lånt. Det var vores penge. Den dag, jeg stod med de her penge på kontoen, så tænkte jeg gider ikke den campingplads. Jeg er ude at rejse. Jeg løber. Kom, lad os løbe. Ja. Gik vi så vidt, at vi lavede et regnestykke. Vi lavede faktisk et regnestykke at sige, hvor længe kunne vi leve med 2 25-timers stillinger, hvis vi ikke brugte de her penge og bare lejede en billig lejlighed et eller andet sted, ikke? Altså, prøv at tænke, hvor meget frihed man ville få i virkeligheden. Nå, men så ville I vel bruge dem på fede ting? Ej, det var... Jamen altså... Ja, det ved jeg ikke. Jo, altså...
Det ved jeg ikke, men det gav da stof til eftertanke. Sådan, okay, vi står faktisk lige med... Men har man virkelig fornuft nok til ikke at købe den der Porsche Panamera? Ja, det tror jeg. Det vil jeg fandme ikke få lov til. Jamen, det er da en ting, hvis du nu selv havde. Nå, hvis jeg selv stod med 1,4 millioner i hånden... Havde du så ikke sagt, fuck det, om der er 500.000, der ryger til Porsche? Jo, vi har da tit snakket om, hvis man vandt i lotto, hvad var det første, vi gik ned det er og noget købte? andet. Nej, det er da lidt det samme. Jo. Altså, det er jo penge, du har tjent. Helt skyhøje beløb, du har tjent. Jamen, det er det. Det er jo ligesom at vinde i lotto, hvis der står 1,4 millioner på ens konto. Hvad vil du købe lige nu, hvis du vandt 60 millioner i lotto? Altså, klokken er 21:17. Hvad vil du gøre lige nu? 61 millioner. Jeg sagde 60, men 61. Okay. Jeg vil gå ned, og så vil jeg købe en kæmpe stor Mercedes. Jamen Søren, klokken er 21:17. Nå. Lige nu. Så vil jeg gå på nettet, og så vil jeg købe en Tesla Cybertruck online. Kan man det? Ja. Og så vil du sætte dig ned igen? Ja. Så vil jeg bruge $44,000 på den. Og så havde jeg købt den. Det tror jeg. Nå. Og så vil den komme om et halvt år. Ja. Leveret til campingpladsen med logo på. Ja. Hvad vil du gøre? Ej, jeg vil tage min Renault. Men den vil jeg ikke gøre noget ved endnu. Nå, okay. Og så kører jeg hjem til mine forældre. Ja. Som har en limeguld Suzuki SX4. Og så vil jeg bare begynde at banke løs på den med en muggert. Bare smadre den i stykker, indtil min far vågnede, eller min mor. Hvad sker der? Hvad er der? Og så vil jeg køre en eller anden Cadillac Escalade ind i carporten. Det vil de sgu da ikke køre. Nej, men sådan noget jeg forstår godt, hvad du mener. Men det kunne du jo ikke. Du har lige sagt til mig, klokken var 21. Nej, så i morgen jo. Nå, i morgen. Men nu er det corona, og alle bilforhandlere er lukket. Ja, de er lukket, så det kan man. Nej. Giv mig en taxabon. Ja. Det vil jeg gøre. Ja. Og så vil jeg så købe alt muligt bagefter. Ja, det vil jeg nok også. Jeg ved sgu ikke, hvad vi gør. Men det kommer aldrig til at ske. I hvert fald tilbage til virkeligheden. Ja. Med de der fucking banker. Ja. Undskyld mit sprog. Ja. Never give up. Ja, lad være med det. I hvert fald i din... Nå, men vi er jo ikke de, altså forhåbentlig får vi en masse gode historier fra de gæster, vi løbende får inden, hvor vi kommer lidt hurtigt ind over alle de emner, vi snakker om. Men altså, det er jo ikke den eneste historie, om banker op ad bakke. Altså, nej. Fordi der er sikkert vores nogen, der gode venner, stadig... altså, det er fuldstændig samme historie. Ja. Det er bare det, man hører. Ja. Hvor man sådan tænker, vi passer ikke ned i jeres skabeloner. Nej, og så er der også nogle gange, hvis man, de der onkeltips, ikke, der siger, vi skal bare gå ned og snakke med Lene ned i Frøens Barkasse, eller hvad fanden det nu må hedde rundt Lene, omkring. hun har bare hjulpet os med minkfarmen og alt det. Jamen, det er det. Altså, så kommer man derned, og så er de sådan... Jeg har aldrig nogensinde set så dårlig økonomi, som jeg. Kan I komme ud herfra, tror du? Jeg har aldrig set så dårligt menneske som dig, Lene. det. Så har man jo lidt problemen, ikke? Jo. Ja. Men altså, jeg håber da, I fik lidt ud af vores erfaringer. Det håber jeg også, ellers så må I ringe. Ej, lad være med det. Ja, ring til 118. Og næste uge skal vi jo snakke om noget, vi synes også er rigtig spændende, som er ombygning. Og det der med, hvad er det egentlig, man skal lave og gå i gang med, og hvor er det lige, man kontakter en håndværker, eller hvad gør man med en håndværker og tilbud og alt sådan noget. Ja. Og, hvordan starter man? Ja, hvad starter man altså, med? Første... Spadestik. Ja, dejligt. Jamen, tusind tak, fordi I lyttede med, og dejligt at se dig, Rune. Ja, lige måde. Og husk nu at trykke abonner, så du på din podcast tjeneste, så du altid er up to date med det nyeste afsnit. Ja. Så jeg siger også tak, så. Det er godt. Vi ses snart igen. Det gør vi. Hej hej. Hej hej.